Ja, vi har altid følt, I var noget specielt. Sådan er det. Så den her, den går ud til det bedste radiolytter i den her nation. En hilsen fra The Voice Oven på Danmarks hitstation. Ja! Yeah. Når jeg kigger mig i spejlet, er jeg altid halvfed. Tænk, at man kan være så doven. Jeg har kun kærlighed for store bøffer og hvidløgsbrød, når jeg griller på mit landsted. På den anden side, i Hillerød, og fortæller bankrådgiveren om, hvordan tandlægen høstede. Når Chris og Heino lavede huller i tænderne, jo, vi har aldrig vidst, hvordan hatten skulle sidde. Er du i tvivl, kan du for eksempel tjekke Heino H's lejlighed, der stinker fandme båd af gammel ged og armsved. God damn, hvor vi har gabt. Det er så sørgeligt, ja, jeg er så tilpas tabt, at jeg til far for hold nord. For hvis jeg stillede op til Robinson, ville folk sætte kryds ved mit navn næste gang, de stod ved urnen på et ø-råd. For Chris og Heino, de skal fandme hjem med næste båd. Er du sikker på det? Okay, okay. Er du sikker? Okay, okay. Jeg stenede rundt i Næstved syd, hvor jeg boede hos min mor. Hun vaskede tøj for mig og min lille bror. Så skulle folket skæve, så skulle folket pege. Så gik der 3 år, så kaldte de mig for Thomas Eje. Tabte i fodbold, men jeg ville vinde. Så jeg trænede noget mere, men så tabte jeg igen. Søgte arbejde dag ind og dag ud, og i 2 måneder havde jeg deltidsjob som postbud. Kongens Fod banker på min dør, nu vil de have snakken, så jeg gør som Tommy Sebak og flytter ud på bakken. Jeg har ingen fremtid, jeg har ingen bens, skylder meget i skat, og jeg gider ikke betale licens. Mens jeg sidder her, lomme filosoferer, giv videre, vi stadig griner af mig den dag, jeg ikke er her mere. Og I tænker, ja Heino, you wish, men fuck det hele. Jeg snupper bare en øl med Chris. Giv mig lidt af tanker. Giv mig lidt af tanker.